alle sammen. Vi skal til at se en film, der hedder Two Guys and One Stump, tror jeg. Og vi har lige set sådan en lille forklip af den, og det er en mand, der sidder med benet helt op til knæet ind i hans røv. Altså et andens ben? Ja. Det tror vi i hvert fald, det er vi. Og rent rundt om nosser, det tror jeg, det var. Det så virkelig, virkelig ulækkert ud. Ej, ej, giv ud. Så nu skal I se vores reaktion igen her. Det var sjovt. Den er pænt klar. Som har mistet noget af benet end røven, og han kan virkelig godt lide det. Han synder så meget. Og han ser ud som om, han nyder det hjemme til det. Oh. Det er virkelig, virkelig samt. Ej, det var faktisk her, her samt. Men det var også mega sjovt, så jeg synes faktisk, jeg kan se det. For det er virkelig sjovt egentlig, hvis man tænker over det. Vi får helvede, tænker jeg bare. Ej, smerte, tænker jeg. Ja, smerte også. Og hans ben, ikke også, det var bare så stort her, eller sådan noget, ikke også? Okay, det var nok så stort her. Hans ben måske også, noget, ikke også, bare lige op i røgen på ham, og dem, han sidder bare. Og det bliver blivet klart. Ej, jeg kan det så rigtig sjovt. Han sidder bare. Okay, nu siger vi bare for fest for i dag, ikke også? Jo, hej.